Så skifter I. Kom nu bare. Ah, det var lortekast. Arm igen. Og så fødder. Sådan med. Lige nøjagtigt. Her. Så en eller anden. Her til kameraet. Er du klar, Frank? Tættere på for helvede. Ikke stop. Ikke stop! Fordi du skal filme en kører. Okay, jeg sætter den derovre. Nu kæft, kæft og gør det. Forholdteknik. Skal jeg være... Så dig. Så skal jeg bruge et boldmandsprojekt. Men det var nu ikke det, der var meningen. Du skulle have lavet en dribling. Fuck det. Det gør vi bare efter. Hvorfor har du ikke stillet op, Mads? Så lav en dribling, så det behøver du ikke komme til. Så er vi i gang. Han kører her på stadion. De er meget tæt på hinanden. Så laver han en dribling. Han kan til den herovre. Sådan. Vi mangler 2 driblinger endnu, desværre. Stil op. Skal lige, så finder jeg dig lige med. Nemlig. Så løber han så grim, som han er. Så dribler du ham. Det var ikke den finte jo vel. Arm igen. Arm igen, den har vi ikke lært, den finte der vel. Yes, her. Take the fucking camera. Det bliver ikke den. Den kommer her. Den er god. Så. Skal vi lige... Hvorfor er det lige filmet? Lige få nogle sparkers. Så filmer vi jo. Der er også den her jo. Det kan vi ikke finde ud af. Det er ikke nogen, der kan finde ud af jo. Ja jo. Okay, så gør det. Okay. Kom nu. Nemlig. Så dig, Gertsen. Til at lave det der. Ja. Den er god. Her. Så er det mig. Sådan.
hold. Så tager vi nogle skud. Yes. Ja, så løber vi bare i zigzag, og så skyder vi. Jeg har en idé. Vent. Her har vi så et andet hold. Perfekt. Stiller mig bare her. Så løber du bare imod mig. Zigzag. Mhm. Ja, okay. Og så skal du skyde på en af siderne. Giv mig en stille aflevering. Ja, skyd! Den var god. Den tager vi. Og det var en inderside slash ståpiser. Den er perfekt her. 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 Så. Okay. Ja. Sådan. Skal vi have mere med? Det er en målbakker. Kom, vi skal lige have en film af os alle tre. Altså med nogle indersider. Det var også gutter, der har lavet den her video. Ja, vi skal stå i, Nå. i fodboldstilling. Okay. Så benene skal indad. Mads og Frede og en tur.